Har du ikke hørt vores kampo? Nej, det ser det er herpes, det har Jakobs pik. De her tyskere vinder ikke. Det er ret underligt, men det er herpes, hvad så? Det har Jakobs pik. De her tyskere vinder ikke. Ej. Det er jo bare for sjovt, det. Ja, men det synes ikke besøgnet, det er ganske besøgnet, at sætte med til. Ja, det ved jeg ikke. Altså, det synes ikke. Synes du, det er også med at sætte med til? Ja. Men det synes ikke lystigt, fordi der vil ikke være sætte. Ah, kom ind. Længere frem. Nej, igen. Ja. Ro på ham, Albert! Ja.
Magnus, du har ham! Das sind die Spiele um 9:10 Uhr. Dieser Match ist die Stadt.